Jeg kunne godt tænke mig, at vi fik skrevet ind i overenskomsten, at man ikke kan modregne lønstigninger i det personlige tillæg. Det er vigtigt, at vi får øget vores indbetalinger til vores pensionsordning, fordi den dag, hvor jeg skal på pension, der vil jeg ikke få noget fra det offentlige, der er kun, hvad jeg selv har sparet op. Vi skal holde fokus på lige løn for lige arbejde, da der er rigtig mange kvinder i vores branche, der halter bagud i forhold til lønposen. Her i butikken har vi talt om, at det kunne være godt, at der var et krav om, at der var flere faglærte end ufaglærte. Mit ønske til overenskomstforhandlinger næste gang er mere i pension, for jeg mener, at virksomheden bør tage ansvar for sine medarbejdere i fremtiden, og ikke kun her og nu. Jeg kunne godt tænke mig, at det blev sat fokus på den årlige lønsamtale. Eventuelt, at der blev indført nogle konsekvenser for arbejdsgiveren, hvis ikke den blev afholdt. Jeg kunne godt tænke mig at snakke om barsel. Der er rigtig mange steder, hvor de må gå 2 måneder, før barsel starter. Her må vi kun gå 1 måned før. Det synes jeg kunne være rart at snakke om. Da lønnen ikke er en del af overenskomsten, kunne det være rart at få en ekstra pose penge, som jeg som tillidsrepræsentant kunne fordele sammen med de respektive ledere rundt omkring og kunne gøre lidt ekstra for medlemmerne.